Her har du en pakke. Se hvad jeg har fået. Hvad kan man ikke? Se noget med dig. Men har du drenge? Nikolaj. Ja. Skal klokke Sivs. Må jeg være med til My Little Pony 2? Nej, du er emo. Hvad du har rundt om øjnene? Den er rundt om øjnene. Den er sort. Sort! Kom for at skride, drenge. Skrider, drenge. Kom op, gør det bare nederen det der. Hallo? Drenge, kan I godt? Prøv at hallo? Hallo? Det var ham der, Anders. Ja, jeg finder fandme ikke her. Det kan jeg godt sige. Hej, drenge. Skid, du er emo. Hvad er det, du har om armen? Jamen, det er jo mit toilet. Ja, ud, ikke også? Ja, Skid, gå med dig. Lås dig. Du skal ikke tude, vel? Hej, piger. Skrid, Anders, du er emo. Desværre, Anders. Der er ikke plads til dig her. Der findes mange irriterende og virkelig grimme emoer. Hey, drenge. Må jeg ikke være med? Gå nu væk, Anders. Du er jo emo. Jeg elsker dig virkelig. Du er bare så... Ja, det er så smuk i det aften. Denne verden er ond og ondskabsfuld. Jeg springer nu. Jeg vælger døden frem for livet. Gud, der er en, der springer. Og der er det jo bare emo, Anders. Nå, okay så. Jeg ved godt, jeg er emo. I er feminine dæmoner. Jeg springer nu. Anders, du er ligesom emo. Ja, det er bare totalt klam stil, det der. Loser. Der. Ja. When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band.